Så er det fest. Make democracy festive again. Kan du se, hvem jeg er i dag? Du er Camilla. Nej. Jeg er Hardtalk Camilla. Det er jo fordi, politikerne gider jo ikke tale med os, vel? Så nu lokker jeg dem med fest og nogle medløberspørgsmål og sådan noget, og så sætter jeg sak kniven ind. Aflednings. Hardtalk journalist. Okay, wow. Vi er blodhunden, Kenneth. Ja. Ej? Hvorfor har vi egentlig ikke sådan en kamp med? Det tror jeg altså ikke, vi har budget til. Den skaffer I til næste gang, ikke? Kom nu, Kenneth! Jeg skal lige have en akkreditering. Inger, har du 2 minutter? Pia Kjærsgaard, har du 2 minutter til mig? Hvem er du? Jeg hedder Camilla Boracke, tæt på sandheden, det er to. Ej, hey Inger. Hey. Hej, Sikander. Har du 2 minutter? Vi skal lave vigtig journalistik, Sikander. Det er en walk and talk, det her. Hvor skal vi hjem? Jeg skal sidde med. Hvad handler det om? Det handler om, om ledelse. Fordi det har I lidt problemer med. Absolut ikke. Har du 2 minutter, Søren Pape? Men hvad nu, hvis vi laver en walk and talk som en rigtig journalist og en rigtig politiker? Det er det noget? Ja, der sker det, at der er en pressemand, der ligesom, jeg vil ikke sige skubber, men prikker mig på skulderen og siger, det vil vi ikke. Hvad er vigtigst, klimaet eller gå på kompromis og så få lov til at få noget indflydelse på, hvordan klimapolitikken bliver? Det allervigtigste, det er klimaet. Brug for et klimaparti, der er kompromisløs. Men så får I jo ingen indflydelse, Sikander. Ingen indflydelse overhovedet. Uha, du taler ud fra sådan en Christiansborg-logik, hvor indflydelse kun... Det er, fordi jeg er journalist. Hej. Får ind lige om lidt. Det er så hektisk, det her, Sikander. Sveder du også ligesom mig? Nej, overhovedet ikke. Vi har ikke brug for klimanølende, kompromissøgende, kommarykkende partier. Hvis vi alligevel skal have det, så kan vi jo lige så godt bare stemme på de etablerede partier. Du fik dine 2 minutter med mig. Tak. Det er vigtigt møde, det her. Flot skæt. Tak skal du have. Flot jakkesæt. Tak. Glæder I jer sådan til at rigtig trække i arbejdstøjet igen? Ja, selvfølgelig gør vi det. Vi har nu været i gang et stykke tid, men nu åbner vi formelt. Hvem indstillede Mette Frederiksens telefon til automatisk sletning af sms'er? Det har jeg slet ikke styr på. Så... Føler du dig intimideret af mig lige nu? Nej, jeg synes, du er meget venlig. Tak, Rasmus Horn Langhoff. Sundhedsordfører for Socialdemokratiet. Skal vi ikke videre? Jo. Okay, kom. I vil alle sammen stramme udlændingepolitikken. Er det sådan, at hos jer, der får man så bare lov til at beholde sine au pair-piger? Du skal svare mig, jeg er journalist. Ja, men vi vil gerne have lov til at beholde flere au pair-piger. Vi vil også gerne have lov til, at vi beholder flere af de gode indvandrere, som er i Danmark. Hvis man kan forsørge sig selv, og hvis man overholder vores lovgivning, så skal man være velkommen. Hvordan har I det med, at Socialdemokratiet har stjålet jeres afbureaukratiseringsplan for at lave den selv i en dårligere udgave? Det synes jeg er fint. Vi kunne godt tænke os, at de er mere ambitiøse, men de går da i den rigtige retning. Synes du, jeg har gjort det godt? Ja, men jeg ved ikke, om du er totalt seriøs. Det er jeg. Nå, okay. Er du seriøs? For så er jeg seriøs. Ja, okay. Nu er jeg. Tak. Tusind tak. God fest. Stoler du på Søren Papes evner? Selvfølgelig. Til at vælge partner? Det har jeg ikke så meget holdning til, men jo, det gør jeg. Jeg er sikker på, at han kan vælge en god partner. Okay. Tak, Rasmus Jarlov. Undskyld, kunne jeg få et par spørgsmål til ministeren? Er I rigtig klar til at trække i arbejdstøjet igen i Socialdemokratiet? Det er jo altså en myte, det der med, at vi ikke skulle være i gang med at arbejde, bare fordi, at Folketinget ikke har åbnet endnu. Jamen, det er ikke mig, der insinuerer det. Det er alle de andre. Det er oppositionen. Ja, det er klart. Hey, Ask. Hej, gutter. Får du nogle scoop, eller hvad? Vi er jo journalister. Mm. Der er mig. Så godt at se dig. Hey. Det var Ask. Kender du Ask? Ja. Kender han dig? Hvem indstillede Mette Frederiksens telefon til automatisk sletning af sms'er? Det aner jeg ikke noget om. Det skal du spørge om over statsministeriet. Og jeg bliver nødt til at gå ind nu. Tusind tak. Så fik jeg lige et kritisk interview med en minister. Hvor vigtigt er det for Danmark at få en regering hen over midten? Det er da meget vigtigt, for at vi kan løse de store kriser, vi har. Så skal vi da samarbejde. Savner I Morten Østergaard i Det Radikale? Vi vil rigtig gerne snakke om politik. Det vi gerne vil, det er jo at løse klimakrisen. Så det du gør lige nu, det er, at du svarer udenom på mine spørgsmål? Nej. Jeg svarer på, hvad det er, jeg rigtig gerne vil politisk. Så savner I Morten Østergaard i partiet? Jeg gør da. Selvfølgelig savner jeg da Morten Østergaard. Det tror jeg da, at mange af os gør, men tror ikke rigtig, det kunne være et på anden måde, end det gjorde. At have den af, for at han trak sig på den baggrund, der var for det.
Ja, hatten af for det. Synes I, det her var et hard talk interview? Nej. Nej. Nej, skal du det må du gøre bedre. Ja. Okay. Hvordan føles det at danne parlamentarisk grundlag for en regering, der er i gang med at bygge et asylcenter i et land, som bryder menneskerettigheder? Ja, det synes vi er en fuldstændig tåbelig idé. I det øjeblik, at de effektuerer planerne, så har vi i hvert fald svært ved at se, at det vil kunne lade sig gøre inden for rammerne af menneskerettighedslovgivningen. Hvor stod du lidt i bukserne der, Peter? Det var jo som altid et benhårdt, knivskarpt interview, og det er klart, så bliver man altid nervøs, men det er jo altid godt at blive udfordret. Hører du efter, Rørby Røn? Vi har glemt jer i vores spørgemanus. Er du bange for, at vælgerne også glemmer jer, ligesom medierne? Hverken vælgerne eller medierne glemmer os. Så er det bare mig. Ja. Jeg synes faktisk, det er lidt akavet det her, når jeg ikke har spørgsmål til dig på den måde. Måske skal vi bare... Ja. Okay. Tak. Ja, tak. Ja. Hvordan får den helt almindelige dansker gavn af topskattelettelser? Ja, det får den helt almindelige dansker sådan set ikke gavn af. Så det er heller ikke noget... Så kan I afvise, at I kommer til at stemme for topskattelettelser? Det må vi jo se, hvad der kommer ud af... Men kan du afvise det? Altså, de forhandlinger, der kommer til at være på et tidspunkt, dem deltager vi selvfølgelig i. Så du kan ikke afvise, at I kommer til at stemme for topskattelettelser i en blå regering? Altså, vi går til valg på, at vi gerne vil sænke skatten, hvis det kan lade sig gøre, hvis der er finansiering til det, og det skal være i bunden. Du svarer ikke på mit spørgsmål. Er det, fordi det er så gode journalistiske spørgsmål? Nej. Synes du, at jeg spørger lige så dårligt, som du svarer? Det ved jeg ikke. Moderaterne, Jakob Engel Schmidt. Ja. Duk, frisk parti. Og du er jo en lille fisk. Kunne jeg få lov til at snakke med Lars Løkke? Altså, Lars taler stort set med alle, der gerne vil tale med ham. Fedt, fedt. Okay, så er det en aftale. Finder du Lars til mig? Lad os du se. Har du 30 sekunder, Lars? Ja, jeg skal bare lige høre, om jeg har forstået jeres skattereform. Nej. Der er noget, han næsten er gent, så... Ja, så går demokratiet i gang. Tak. Hej. Hvad så? Hvad står sådan en der? 350.000. 350? Det har vi ikke i budgettet, eller? Nej, det har vi altså ikke i budgettet. Det har TV2 garanteret, altså. Så, nu kommer de ud igen. Hej. Godt at se dig. Jeg mister dig som minister nu, ikke? Jeg har tænkt mig at blive i dansk politik i mange år. Hvilket ministerie går vi efter næste gang? Fordi, altså, det der indenrigs- og bolig, det er sgu lidt wacko, ikke? Så... Hvad går vi efter? Jeg vil gerne fortsætte. Dream big! Du sagde, at du så mit kontor, du synes, det var rimelig fedt. Så... Ja, men jeg ved da også godt, det kan blive federe. Kan det blive federe, tror du? Ja, selvfølgelig kan det. Hyg dig, Christian. Vi ses. Jeg ringer til dig. Det er min minister. Hvordan føles det at være Socialdemokratiets lille skødehund? Det er vi ikke. Vi har fået gennemført en ambitiøs klimalov, som Socialdemokraterne heller ikke synes var en god idé. Har du set de der to komikere, der hedder Adam og Noah? Hvor den ene taler, og den anden står og siger ja. Yeah. Yeah. Bagved. Nej. Okay, nå, men så kan jeg ikke stille mit spørgsmål alligevel. Nej, okay. For jeg vil lave en god sammenligning med det. Jeg kan desværre. Jeg ved det. Tusind tak, Pia Olsen Dyhr. God dag. Hvad tror du, årsagen til jeres fremgang i meningsmålingerne er? Jamen altså, at vi omsider er trængt igennem med nogle politiske budskaber. Er det samme taktik som Søren Pape, men ligesom bare at holde sin kæft, og så kan man ikke rigtig komme til at jogge i spinaten? Det hjælper jo på det, kan man sige, ikke? Siger du ikke noget forkert? Det kunne være, at du skulle overveje det. Før du snakker med mig. Det skulle jeg nok. Hvad er fidusen i at melde jer helt ud af statsministerkampen? Jakob Ellemann har været statsministerkandidat hele vejen igennem, og det er han stadigvæk. Det vigtigste er jo at få et regeringsskifte, og derfor skal personer jo ikke stå i vejen for det. Så han toner sig selv lidt ned. Er det på grund af det der med, at han har et ansigtsudtryk, som er sådan lidt underligt? Nej, vel er det ej. Det sagde han bare selv i et interview forleden. Ja, men det er noget vrøvl. Vrøvler Jakob Ellemann? Ja, hvis han siger, at det har noget med hans ansigt at gøre. Synes du, at hans ansigt er helt okay? Det gider jeg slet ikke svare på. I orden. Tak. God åbning. Hvordan er det at sige farvel til dine gamle kollegaer i Dansk Folkeparti? Jamen, det er jo også meget blandet, ikke? Fordi Dansk Folkeparti er jo nærmest gået i opløsning. Er det vemodigt for dig at se partiet smelte på den måde? Ja, jeg synes, det er en stor tragedie. Altså, det er en meget stor opgave at skulle hæve sig over sin egen forfængelighed. Og det har Pia og Morten ikke kunnet, desværre. Hilser I på hinanden, dig og Pia og Morten? Jeg hilser altid venligt, de hilser desværre ikke igen. Sofie Carsten Nielsen, har du et minut? Ja. Mette Frederiksen, et enkelt demokratisk samtalespørgsmål. Ud af krigszonen, det var hard talk. Galov, så er vi sgu klar til valgkamp. Men vi skaffer lige sådan en der kran der. Ja, det har vi ikke råd til, har jeg sagt. Jeg snakker lige med Rørby Røn, ikke? Hvad så, YouTube? Det var noget fra vores program. Woohoo!
Young People. Hvis I skal se mere, så er det inde på DRTV, så skal I trykke her eller her på en af de her knapper, og så kommer I direkte derind. Bum.